I denne videogennemgang vil jeg komme ind under følgende punkter: atoms opbygning, isotoper, alfa, beta og gamma henfald, hvor jeg herunder vil komme ind under kernekort, og så komme ind under måling af halveringstykkelse, tilstandsformer og atoms observering og udsendelse af lys. Atoms opbygning. Et atom består af en atomkerne, og så elektroner rundt om, som sidder i skaller. Jeg vil bruge grundstoffet beryllium som eksempel. Det består af en atomkerne, hvor der inde i atomkernen er protoner, som er positivt ladet, og neutroner, som er neutrale. Rundt om atomkernen hænger elektronerne i såkaldte skaller, hvor elektronerne normalt hænger i små par, men i dette tilfælde, fordi der kun er 4 elektroner, hænger de hver for sig. Der er altid lige så mange elektroner, som der er protoner, og da elektronerne de er negativt ladet, og protonerne er positivt ladet, gør det, at et atom det er neutralt. Antallet af elektroner, og hermed også protoner, det er det, man kalder atomnummeret, og det er også det, der bestemmer, hvor det ligger i det periodiske system, og hvilket grundstof det er. Elektronerne, protonerne og neutronerne kaldes til sammen elementarpartikler. 9 heroppe er nukleontallet, hvor nukleontallet det er protoner og neutroner sat sammen, og 4, som også bestemmer, hvor der er det periodiske system af elektroner og protoner. Isotoper. Alle atomer af et grundstof har samme atomnummer med forskellig atommasse. Og anderledes forskellige atommasse mener så, at de har færre eller flere neutroner. Alt afhængig om det er tungt eller let isotop. Som eksempel vil jeg bruge magnesium, som er nummer 12. Hvis magnesium får en neutron mere, så ændrer nukleontallet sig, men atomnummer bliver stadig det samme. Her ser vi en tung isotop, og det kan så være ekstra tungt, hvis man putter en mere oveni. Tilstandsformer. De forskellige atomer kan være forskellige tilstandsformer, hvor jeg skrev de 4 tilstandsformer ned her. Den faste form, flydende form, dampform og plasmaform. Og så bruger jeg atomet H2O, som består af grundstofferne hydrogen og oxygen, ligesom til at illustrere det her. Hvor den faste form af vand, altså H2O, det er is. Og det er når vand kommer under 0 grader, altså frysepunktet, for vand er på 0. Når det er under der, så går det så over den faste form. Og det her, hvor atomer og molekyler ligesom er bundet sammen og giver den her faste form. Og så den flydende form, hvor vand, nogle bølger her, hvor vandet, som vi kender det, når det er over 0 grader og under 100 grader, så er det i flydende form. Og det her, hvor atomer og molekyler, de er stadig bundet sammen, men ikke helt samme måde i den faste form. Så de bevæger sig stadig sammen med hinanden, hvor densiteten for den faste form og flydende form lidt er det samme. Så der er dampformen, hvor molekylerne og atomerne, de er ikke bundet sammen. Så hvis man giver den her dampform, hvor atomerne og molekylerne kan bevæge sig frit mellem hinanden. Og så har vi så plasmaform til sidst, som sker ved meget høj temperatur, hvor elektronerne af atomkernerne, de er ikke bundet sammen, så de kan også bevæge sig frit mellem hinanden. Og det sker mange steder oppe i universet, det her, som for eksempel på solen, sker den her plasmaform på grund af den her meget høje temperatur. Som sagt kan isotoper også være lette. Det hvis atomet har en mindre neutron, end det havde før. Som for eksempel her ved magnesium, hvor det normale atom det har 24 nukleoner, bliver så ændret til 23 nukleoner, fordi at der bliver trukket en neutron fra alfa, beta og gamma henfald. Den øverste her, det er alfa henfald, hvor der er et eksempel her til højre. Og det der sker i alfa henfald, det er hvor kernen skyder en
heliumkerne ud, hvor atomnummeret det så bliver 2 mindre, og hermed også 4 unit lettere. Så har vi beta-henfald, og det der sker her, det er, at en neutron bliver lavet om til en proton, som vi ser her, som gør, at atomnummeret også bliver ændret. Og så bliver der så yderligere skudt en elektron ud. Og det der sker her, det er, at der bliver tilsat noget positivt, og så bliver der så udstødt noget negativt. Og hermed dannes der også antineutrinium her. Og så har vi beta plus henfald, som lidt er det omvendte af beta minus henfald, hvor at neutron, i stedet for at neutron bliver lavet om til proton, er det proton, der bliver lavet om til neutron, og så udskyder atomet et positiv elektron, som også kaldes en positron. Og så har vi sidst gamma-henfald, hvor i gamma-henfald sker, når der overskuds energi ind i kernen, og det bliver så skudt ud som elektromagnetisk kraft, og så har vi så det her gamma-kvant. I forhold til alfa, beta og gamma-stråling har vi her et kernekort. Vores y-akse her, den kaldes n, og det er hvor mange neutroner der er. Og så er der vores y-akse her, som kaldes z, som er atomnummeret, som beskriver antal af protoner. Hver firkant her, der er forskellige farver, hvor det sorte her, det er stabile kerner. Det blå, det er beta minus henfald. Den røde, det er beta plus henfald. Og så den gule her, den er alfa henfald. Og på sådan en kort her, som jeg fortalte om tidligere, var isotoper, som kan ses henad, altså vandret her henad, som ligesom viser de forskellige isotoper, hvis man går tættere på. Halveringstykkelse. Når vi taler halveringstykkelse, så er det, hvor meget man skal have af et bestemt potentiale for at halvere intensiteten af strålen. Så for eksempel det forsøg, vi lavede, hvor vi havde Geiger-Müller-rør sat til vores computer med capstone på, hvor Geiger-Müller-røret her, så tælte kilden i forskellige intervaller, hvor vi så hele tiden sat tykkere og tykkere lag af blyet. Og så ved hjælp af det data, vi fik, så fandt vi så halveringstiden ved at bruge de formler her, hvor formlen for intensitet er her, hvor vi ser det lignende absorptionskoefficient her, og så tykkelsen af materialet her, og så begyndelsesintensiteten. Og så for at finde halveringstykkelsen, så bruger vi formlen hernede, hvor det er ln til 2 divideret med den lignende absorptionskoefficient, og det er så sådan, vi fandt halveringstykkelsen. Og ja, det er så sådan, man måler halveringstykkelsen. Og det skal så siges, at det er meget vigtigt at måle baggrundsstrålingen, altså stråling før der er noget imellem kilden og Geiger-Müller-tælleren, for ligesom at få helt præcise data, fordi der er ligesom allerede er radioaktivitet i lokale i forvejen, som kommer fra mange forskellige steder i. Atoms muligheder for at absorbere og udsende lys. Det vi viser her er et billede, jeg har fundet på Google, hvor det ligesom vises. Og den viser her, at atom det modtager energi, altså en foton kommer ind, og så ryger atomet ligesom op i sådan en bane for sig selv, og når den er der, så falder den meget hurtigt ned tilbage til materialet, hvor den så skyder en foton afsted, altså udsender lys, hvor den absorberer lys og udsender lys her.